Det er sæsonen for ringridning, og det betyder meget mere end bare sommer. Den 24. og 25. juni var det Ulkebøl Håb Ringriderforeningens tur, og det blev fejret med cykelringridning, optog gennem byen, og der var 109 ryttere, der deltog dette år. Det er gammel lån. Ja. Oh, ha. Det er højere op.
Ja. Oj, tæt på. Målbanen henter lige den næste. Ja. Og der er far på. Wow, er det værd Thank you.